Hej og velkommen til en ny video. Det er en video, som hedder 10 ting, I ikke vidste om mig. 1. Jeg har fødselsdag den 24. oktober og er født 2003. Jeg har en iPhone 5C. Bum, bum, bum. Jeg ved ikke, om I vidste, men jeg er kæmpe directioner. Altså, jeg kan lide One Direction. Bum, bum, bum. 3. Mine forældre er skilt. 4. Jeg har en lillebror, som hedder Kasper. Ja, en lillebror, som hedder Kasper. 5. Jeg kan bedst lide Harry fra One Direction. Men altså, hvis jeg skulle vælge en, så kan jeg bedst lide ham. Men ellers kan jeg lide dem alle sammen. Men ellers kan jeg bedst lide ham. Ham der med krøllerne. Jeg kan også godt lide ham og ham og ham og ham. Men jeg kan bedst lide dem alle sammen. Og så Harry, hvis jeg skulle vælge en. Og så er det faktisk... Jeg har faktisk en rækkefølge. Harry, Louis, Liam, Niall, Zayn. Det er faktisk min rækkefølge. Men jeg kan bedst lide mig alle sammen. 6. Jeg er så sygt dårlig til at sidde lyst. At født er Herren Jesu. 7. Jeg er en morder. 8. En lille smule bange for klovne. Dræber klovne. Nej. Og 8, hvis det er noget til. Jeg er rigtig dårlig til at huske, hvad jeg er nået til. 9. Jeg skal spise nu. Ja. Ja, 9'eren, det var, at jeg engang har lavet med Little Pet Shop, og jeg har det faktisk stadig. Men jeg bruger det aldrig mere. Jeg har tænkt mig at sætte det. Og 10. Jeg har en hemmelighed. Den får I så bare ikke at høre, fordi at det er en lidt dum hemmelighed. Ja. Men ha' det godt. Nu skal jeg ud og spise.